Velkommen til Flipped Classroom, tema 1, alkohol, et SO-forløb. Vi skal i gang med det sidste Flipped Classroom i forbindelse med dette tema. Vi skal nemlig snakke om genmanipulation, mere specifikt gensplejsning. Det var her, hvor vi startede, da vi i sin tid åbnede for forløbet om alkohol. Gensplejsning. Vi kommer til at tale om en meget simpel metode til gensplejsning, nemlig den såkaldte shotgun cloning, sådan kaldt, fordi vi ikke aner, hvad i alverden det er, vi smider ind, men efterfølgende må finde ud af, om det har en effekt. I det her tilfælde, ja, der kunne vi forestille os, at vi har et eller andet organisme, der har en helvedes masse DNA, og et eller andet sted herinde, der er der et gen for noget insulinproduktion, et insulingen. Vi vil gerne have det her organisme, der her er et menneske, til at afgive det her stykke DNA og sætte det ind i en anden organisme, så den her anden organisme kan lave noget insulin for os. Herligt. Så det første, vi skal gøre, det er, at vi skal klippe det her område ud. Hvis vi kender området, ja, så kan vi vælge nogle enzymer, der klipper nogenlunde specifikt i området. Ellers mere klassisk, så vælger vi nogle enzymer, der klipper lidt på må og få, og så håber vi, at et eller andet sted, ja, så er den ønskede egenskab altså kommet med. Men her kender vi genet, vi klipper. Hvad er det for nogle enzymer, der klipper? Jo, det er såkaldte restriktionsenzymer. Restriktionsenzymer her simuleret med en lille saks, og her restriktionsenzymet ECOR1 eller ECORI, som klipper. ECORI klipper ved en specifik genkode AAA-TTT eller TTT-AAA som den modsvarende kode. Andre restriktionsenzymer klipper ved andre koder. Det vigtige her er, at ECORI klipper ved en specifik genetisk kode og klipper skråt. I kan se, at der her er en ende, som kan bruges til at lime en ny ende fast på. Vi kalder det for sticky ends. Vi kan altså klippe et stykke DNA ud og lime det tilbage ind igen. Hvad skal vi så lime det ind i? Jo, her skal vi bruge det, vi kalder en vektor. En vektor er bare noget, der bærer en information. I kender måske vektor fra matematik. Her har vi at gøre med en informationsbærende enhed. I det her tilfælde er det en genetisk information, vores vektor skal bære, og vores vektor er et plasmid. Plasmidet her har to forskellige resistensgener. Det ene resistensgen er resistensgenet mod antibiotikaet tetracyklin. Det andet mod ampicillin. ampicillin. Det er ikke så vigtigt, at det hedder tetracyklin og ampicillin. Det kan I altid læse i figuren, hvis I skal snakke om det til eksamen. Det vigtige er, at der er to forskellige resistenser i det her plasmid. Dybest set er vi ikke interesseret i resistenserne, men vi skal bruge det senere. Nu tager vi så vores restriktionsenzym, som vi brugte herover, og klipper tilsvarende i vores vektor, i vores plasmid. Og så sætter vi det sammen, ryster og lader det bage i 30 minutter i ovnen. Og så får vi en dejlig kage ud af det. Nej, vi putter det ind og håber på, at det sætter sig ind i vores plasmid. Der er forskellige muligheder. Enten så åbner vores plasmid og lukker ned igen. Bemærk, det er den samme kode, som vi så herover, der bliver klippet ved. Så den kan åbne og lukke, inden det er sket. Den kan åbne og tage et stykke DNA med. Og så kan vi håbe, at det måske er det stykke DNA, vi leder efter. Her ser det så dejligt enkelt ud. Vi får klippet. Her går det ind. Vi har nu et plasmid med det ønskede stykke DNA. Lad os kigge på nogle andre typer af restriktionsenzymer. Vi har nemlig rigtig mange. De to første her, de er ret uinteressante i denne her sammenhæng, fordi de klipper lige over. Hvilket vil sige, at der er ikke nogen sticky ends. Vi kan ikke få vores DNA til at sidde sammen efterfølgende. De tre efterfølgende laver forskellige cuts med sticky ends, men ved forskellige genetiske sekvenser. De vil alle tre kunne bruges, lidt afhængig af, hvad det er for en genetisk sekvens, vi ønsker at få fat i. Hvis vi arbejder med det vektor, eller den plasmid, som vi så før, ja, så er der rigtig mange muligheder. Det er nemlig et stykke plasmid, som findes hos E. coli, og den hedder PBR 322, og er 4.361 basepar lang.
At man har valgt at bruge ECOR1 eller E. coli er lidt komisk, fordi den lige netop ikke ligger i ampicillinresistensen eller tetracyklinresistensen. Men alle de her andre kunne være brugt. Så lad os antage, at vi havde brugt BAMH1 eller BAMHI i stedet for E. coli. Det er fuldstændig lige meget. Det vigtige er, at der er mange forskellige restriktionsenzymer. De klipper specifikt. Og så længe vi bruger det samme restriktionsenzym, når vi klipper i vores DNA, som når vi klipper i vores vektor, så skal det nok alt sammen gå. Så nu er vi kommet til transformationsfasen. Vi skal have vores bakterie, her er det en lille kolibakterie, til at optage sit plasmid. Det gør den meget gerne, så vi tager plasmidet, smider ned til E. coli, og så håber vi på, at de har optaget det. Men hvordan ved vi, om de har optaget det? Hvordan ved vi overhovedet, om den genetiske information er i plasmidet? Den kunne vi bare lukke igen. Der kommer selektionsdelen. Vi har nemlig 3 forskellige muligheder. Enten så har vi kun insulingenet. Hvordan i alverden det skulle finde sted? Jo, der kunne vi have insulingenet, det er blevet klippet op, og så er det bare sat sig sammen i en cirkel. Alternativt, så kunne vi have vores vektor med insulingenet, eller vi kunne have vektoren, hvor det bare lukkede sig igen. Hvordan i alverden sikrer vi os, at det er denne her, vi får fat i? Det er denne her, vi er interesseret i. Det er denne her, vi kan bruge. Jo, vi tager og smører alle de bakterier, der blev dannet lige før, ud på en gel, der har ampicillin i sig. Denne her vil dø. Den har ikke resistens over for ampicillin, så meget illustrativt har vi sådan et kæmpestort område herinde. Der er ikke nogen. Det kunne være dem, der skulle have været der. Så har vi dem, der har uændrede plasmider. De har også en resistens over for tetracyklin og ampicillin, så de kan vokse i ampicillin. Og vi har herover den transformerede. Den har også et gen for resistens mod ampicillin. Den kan også vokse. Nu tager vi så en lille eller et lille stykke vådt filt, sætter ned over og stempler over i et nyt vækstmedie. Det vil sige, at vi stjæler ikke bakterierne, vi tager bare lige et par stykker og sætter dem over i et vækstmedie med ampicillin. Nu vil de bakterier, der havde det uændrede plasmid, igen vokse op, fordi de har også den grønne intakt her. De har også vores gen for ampicillinresistens. Men det var det, vi klippede i stykker, da vi satte vores insulingen ind. Så den transformerede her, den har ikke den insulin, den har insulin, men den har ikke den resistens. Den dør. Så vi kan se, der hvor der hele tiden var død, det er uinteressant. Der hvor der hele tiden er overlevelse, det er uinteressant. Men der hvor der er overlevelse i den ene, men død i den anden, der ved vi, at de her havde det ønskede plasmid. Ja, i virkeligheden så ved vi bare, at det har et plasmid, der har overtaget en eller anden genetisk egenskab, og efterfølgende må vi så selektere, afhængig af hvad det er, for at finde ud af, er der så nogle af de her bakterier, der rent faktisk kan det, vi har lyst til. Vores gener er jo bare blevet klippet lidt tilfældigt. Vi kalder det for et gene library, eller et genbibliotek. Vi har en masse mikroorganismer med en masse små bitfraktioner af menneskelig DNA. Og et eller andet sted håber vi, at den ønskede egenskab, den ligger. Det er en meget tilfældig metode, vi har med at gøre her. Nu er det interessant ikke så meget at få bakterier til at producere vores insulin, for insulin og andre eukaryoteproteiner kræver, at der er noget endoplasmatisk reticulum og andre efterfølgende processer for rigtig at få deres effekt, så vi skal til at overføre det måske til en plante. Skulle det være til gær, ja, så er det så nemt. Gær er den eneste eukaryot, der naturligt har plasmider, så der kunne vi jo bare tage vores plasmid fra en gærcelle, skære vores gærcelleplasmid på en måde således, at vi kunne klippe genet ud fra vores selekterede E. coli. Vores E. coli har jo nemlig, har vi fundet ud af, egenskaben, så nu er den isoleret. Det skulle være relativt nemt. Nu vil vi gerne give det til en plante, det bliver lidt sjovere. Så her har jeg en jordbakterie. Agrobacterium tumefaciens, en tumor-inducerende jordbakterie. Den har et plasmid, TI-plasmid, Tumor Inducing Plasmid. Et
et tumorinducerende plasmid, sådan kaldt, fordi jordbakterien inficerer planter og giver dem svulster. Ikke kræft, giver dem svulster. Hvis jeg nu tager det her TI-plasmid og sætter mit ønskede gen ind, som jeg lige har isoleret og selekteret via min shotgun-cloning, ja, så kan jeg få nogle rekombinante TI-plasmider. De vil nu blive udsat for noget plantemateriale, som de vil gå ind og inficere. Det er det, de gør. De smider deres plasmid ind i plantecellen, og dette stykke plasmid vil blive indarbejdet i plantens eget DNA. Det er sådan, vores TI-plasmid virker. Det er sådan, Agrobacterium tumefaciens inficerer sin vært. Og nu har vi lige pludselig noget plantemateriale, som måske har den ønskede egenskab. Der må selekteres, og jeg kan så få min plante. Desværre så virker det her kun ved tokimblade planter. Hvad er en tokimbladet plante? Det er jo, hvis vi går ind og kigger kimen, altså når vi har vores frø, så kan vi gå ind og finde kimen herinde. Der er nogen, der har 2 blade. Det har vi også herover. Så er man tokimbladet. Det kunne være tomater, kartofler og bomuld og den slags. Og så er der dem, der kun har 1 blad. Det er minsandten de enkimbladet. Og ja, det kunne være sådan noget som græs, ris, hvede og den slags. Foregående metode virker altså kun på de tokimbladet. Vi kan meget simpelt manipulere vores kartoffelplanter og tomatplanter og bomuldsplanter. Det er meget svært at manipulere hvede. Det er sådan noget med at få skudt DNA-materiale ind med små guldpartikler, for at det ikke skal reagere med os ting og sådan noget. Det er noget værre noget. Tilsvarende er det også med dyr. Det er svært at manipulere dyr. Er der et problem i det? Jo, vi har på Risø set eksempler på, at genetiske egenskaber kan sprede sig fra eksempelvis raps, her ser vi raps, til dens nære naturlige slægtning, agerkål. Så her ser vi et tidskrift fra avisen Information i 1998, det er halvgammelt det her, at de har erfaret, at denne her spredning fra vores domesticerede planter til vilde planter kan finde sted. Altså kan den genetiske egenskab sprede sig. Det er ikke altid, vi ønsker det. Så vi kan da også se, hvor er det, at folk de synes, at det er helt fint med de her genmanipulation. Når det er et spørgsmål om at udvikle medicin, så kan vi se, at der er en meget stor tiltro til vores genmodificerede organismer. Folk er ikke bange for insulin. De synes faktisk, det er en meget god idé, at vi kan producere noget insulin. Til gengæld, når vi er nede og tale om noget med resistente afgrøder, så begynder folk at blive noget mere skeptiske, når det er et spørgsmål om, at vi skal modificere nogle dyr. Ja, så begynder det efterhånden at blive et problem, når vi skal til at klone dyr for at lave medicin til mennesker, så begynder folk at ligge i den gale ende, havde jeg snart sagt, og når det er noget med at få dyr til at producere mere vækst, for at vi kan få tjent flere penge, så er folk generelt imod. Så disse tal fra 2000 stemmer nok meget godt overens med i dag. Kloning er lige det sidste punkt, vi skal ind over. Vi ser her foråret Dolly, og hernede har vi Dolly Parton, lige for at understøtte den her utrolig dårlige joke. Hvorfor foråret hedder Dolly? Man har taget et stykke brystvæv fra et får, og viser, at man altså kunne lave et nyt voksent får ud af brystvæv, og I må selv finde ud af, hvordan de 2 billeder de hænger sammen. Men i hvert fald, så har man udtaget et æg fra et eller andet får, og så har man taget noget DNA fra det her brystvæv fra et 6 år gammelt får og smidt ind i ægget. Ægget tror nu, at det er befrugtet, og man kan smide det op i et fårs livmor, og nu kan dette får føde et får, der er genetisk fuldstændig tilsvarende til det oprindelige får. Hvorfor er det interessant? Jo, når vi har brugt mange penge på genetisk at modificere et får, så ønsker vi, eller en hvilken som helst organisme, ønsker vi at bevare den genetiske egenskab. Så på den måde kan vi lave en masse dyr eller planter med den oprindelige egenskab. Det er smart. Vi skal imidlertid erfare, at fænotype og genotype ikke er ens. Disse 2 katte er kloner af hinanden. Her har vi Rainbow, her har vi Copycat. Der er fænotypisk væsentlig forskel på de 2. Så hvad har vi for nogle ord, vi skal tage med? Jo, shotgun cloning, den her meget simple metode til genmodifikation, hvor vi brugte plasmid fra E. coli, restriktionsenzymer, de her enzymer, vi brugte undervejs, TI-plasmidet, som var vores vektor, og til sidst kloning for at bevare genetiske træk. Tak for denne gang, og tak for et godt forløb. Håber, I har fået noget ud af de her små film og forløbet som hele.